Hej og velkommen til vloggen i dag. Jeg har redigeret både vloggen her til morges. Jeg har redigeret de to videoer, jeg skulle for Benjamin. Så det er ordnet til i dag. Om lidt der sker på optagelse. Klokken den er snart 15, og jeg skal være ude på sættet klokken 16. Så jeg venter bare på, at jeg bliver hentet. Så lige nu der ligger jeg og hygger med min kæreste. Har vi det ikke godt, min kæreste? Jo da. Vi ses lige om lidt igen. Og så blev jeg hentet nu, og det er godt, skide godt. Jeg har lige sat sådan en hår, det ser sygt autistagt. Jeg behøver faktisk ikke at have den i. Men jeg får ikke sådan mit hår ned i hovedet. Sindssygt dumt. Men vi skal med Billy nu. Hej venner. Tak, ven. Tak skal du have. Jeg har fået sådan en mega sej vest med, så jeg ikke får ondt i ryggen, når jeg bærer det her. Men jeg er først lige nu på dag 3 fundet ud af, hvordan den egentlig fungerer ordentligt. Så nu har jeg fået den spændt op af min tyk mave, og så får jeg ikke forhåbentligvis ikke ondt i min ryg i dag, som jeg har haft i 200 dage, hvor jeg næsten ikke har kunne sidde op, når vi var færdige. Men vi skal snart i gang med at optage. Jeg skal lige have sat den sidste microport, som er en mikrofon, på en af skuespillerne, og så tror jeg, vi kører. Nu når vi er færdige på den her location her, så skal vi videre over et andet sted at filme. Grunden til at censurere alt det her rundt om mig, det er fordi det er billeder af alle mulige børn. Og det er nogle private folk, der er det her hjem, så jeg vil ikke vise deres børn, uden egentlig at få lov. Så, men nu skal vi have noget at spise, og så skal vi videre ud og optage. Det kan man ikke rigtig. Synes du, det er gået godt? Ja, min ven. Min lille bitte ven. Svar mig dog. Det er simpelthen gået så fint i, min ven. Min lille bitte ven. Det er stadig brugeligt, det her. Nu er vi færdige for i dag, og vi skal hjem. Og vi kører den der hjem. Bare fordi det er drengrøv, og den skal afsted. Så, vi skal over til Louise nu. Ja, så er vi færdige for i dag. Jeg vil gå op i seng. Jeg fik, tror jeg også, jeg sagde tidligere, jeg fik redigeret begge videoer til Benjamin der. Ja, jeg kan egentlig bare gå op og sove nu. Så må jeg redigere vloggen i morgen tidlig, fordi jeg har virkelig kun, jeg fik 4-5 timer søvn i nat, så jeg er virkelig likvideret. Men ja, tak fordi I så med. Husk at like og abonnere. Og tryk på klokken, hvis I kunne lide det, I så har set. Så jeg kan slet ikke snakke. Og så husk at stemme på mig til Guldtuben. Der er et link nede i beskrivelsen. Så gå ind og stemme på mig, ikke? Men tak fordi I så med. Hold kæft, jeg er smert, mand. Hej hej.